Nu er jeg meget spændt på, om den rent faktisk er tøet. Ellers så får vi et problem. Og det der med, at den er fed, det skal I bare snakke med dyrepasserne om lidt. Den er så fed, og den er faktisk meget fed. Det vidste vi også godt. Det er den. Og det er de jo også i naturen. Det afhænger helt af, hvad årstid vi er på. Nogle gange så kommer hele gnuflokken på Serengeti-sletten for eksempel. Der kommer 1,5 million gnuer forbi en gang om året. Og så er de der i 2-3 måneder. I de 2-3 måneder, der lever løverne fantastisk. De æder og bliver lige så fede som denne her. Men så går gnuflokken videre, og så er der altså ikke så meget at leve af de næste 5-6 måneder. Og så bliver de super tynde løverne. Denne her løve, den er i rigtig god stand. Kan jeg se, men det vidste vi jo også godt. Prøv at se, hvor meget fedt der er inde i den. Nej, det er ikke det. Gammel er den her. Prøv at se det. Du skal bare se, der kommer med til kødet. Den er 3-4 år. 3-4 år. Prøv lige at se. Se, det her, det er ren fedt. Og det er rigtig smart at have, hvis man nu skulle komme i dårlige tider. Det er vi mennesker også rigtig gode til at oplage sådan noget her. Vi får bare ikke så mange dårlige tider. Så det har en tendens til at blive siddende. Men meningen er jo god nok. Er det ev? Bare roligt. Nej, det er fedt. Den virker faktisk som om den er tøet op. Og vi starter på den anden side også. Den lugter en lille smule dejligt her, kan jeg lugte. Det er rigtig godt, det lige kommer på jeres værelse om morgenen. Jeg ligger der og bruger hele natten. Ja, det er ligesom Fedt. Ja. Så må vi lige se, hvad vi kan se her. Vi kan jo... Fortæller han. Det er maven selv. Ja, se nu her. Og lever. Det er mørke organ, der sidder her. Det kan I alle sammen godt se, ikke?